Ja. Når man sætter højre fod i, og så bagefter hælen. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg er blevet for gammel, men jeg prøvede det her sidste tirsdag. Jeg kan ikke både tænke på at kaste, så tænke på at bruge det. 25, 26 stykker. Så de der 2 hurtige omgange, det er værd med. Det bliver da godt, altså. Goddag, frisør. Nå, er I flittige? Ja. Ja, det er det faktisk. Og vi er ikke så mange af det dyr. Nej, det er det. Hvem skal samle den her? Nej, det vil ikke være de eneste det. Det er nu, hvad det skal bruge. Det er rygmaskine, kan jeg se. Ja. Hvor er det sjovt, ja. Jeg kan simpelthen ikke huske, at der havde været snak om det. Det første, og jeg synes også, at du brugte der var en, der ville noget andet, synes jeg også, det var okay. Man kan ikke lige tage den her Så har du faktisk skærpet det ikke nok. Det er okay. Er det før sommer, eller? Kan du ikke have den? Hvad tænker du om det nu? Synes du stadigvæk, at det kunne være interessant nok? Det synes jeg, Det må være med at bryst. Jo, det er ikke bedre, hvis det er jo andet, der har en pause. Det skal jeg med 106, for det er ekstraordinært. Der plejer at være, det skal være et møde i gangen og udgangen af sæsonen. Så det er 2 årlige møder. I starten havde vi der nogen. Får du den der af i dag? Det var ikke ligesom var så mange spørgsmål. Så vi har aftalt fast de der 2 gange om året. Så bliver der 1 eller 2 små møder. Det er sådan lidt opstår noget. Men så noget sådan, noget der tager en aften, noget der tager en aften, og så lige skal man sammen om det. Det er også det, fordi det er det samme med noget skivelæg, også i TV. Det er jo lidt irriterende, når jeg er herinde alligevel. Ja. Så er det ikke det første, som er noget. Kom nu, Jakob. Og de er egentlig gerne også... Kom nu! Klokken 6 for... Kom så! Ja, og det passer også med bilen. Kom så, Jakob.